skal være velkommen til at stille spørgsmål. Det vi skal se her med et øjeblik, det er, at vi starter den her store motor. Det var jo en del af Hus Ørstedsværket. Man fandt ud af, at man byggede Hus Ørstedsværket, og man satte i drift. Forbruget steg dramatisk. Bare de første 10 år, der steg forbruget fra 20 til 130 megawatt. Store problemer hos Ørstedsværket, det var store kedler, der kørte, som turbiner. Og man havde spidsbelastning, det kunne man ikke sådan rigtig styre. Det tager lang tid at starte en kedel op, en turbine op, hvor du må starte en dieselmotor, det er sådan rigtig nemt. Og så kan man koble den på nettet, og så kan man tage spidsbelastning. Så den her byggeri, hvor Meistervæk fik til opgave at bygge en stor motor, der kunne levere noget strøm til København. Og det blev så til den her unikke motor. Den er fremstillet i 32 og installeret her i 33. Han har virkelig lige tænkt ud af boksen, fordi det skulle være en kraftfuld motor. Og den yder 22.500 heste. Det var verdens største dieselmotor helt frem til 64. Der var nogle japanske værfter, der bygge en supermotor, som er mere kraftfuld. Men det var verdens største kraftfuld Japanci motor. I dag er det store containerskib, så det er små containerskib, der er 22.000 heste. Napravljeno zbog toga da je počelo Danska troška struje se veća ne smanjiti, povećali se. Jedno su imali su jedno vrijeme da ovi ostali bojleri, kad su djelovali sparinu za turbinu, to jako puno treba da pokreneš, puno sati. A ovo uškiš 2 minute i već imaš struju. Kad je puno više troška počelo da vuči, ali su kaj doda energije isto, ne, to nije bio plan. Som blev samlet, testkørt og afprøvet, godkendt, så var den skældet igen. Så var det læstet på Prag, så var den sejlet herud. Proizvodnja je tam blizu gdje sam ja borio. Og så var det løftet, maskindelen er løftet op på togvognen. Onda su ga svi dopadali. Og den her bygning var ikke det her tog. Det kom først til, da det postavili ga. Men ovenover, der kan man se, der er en 90 tons kran. Så vognen kommer fra Prag, læste over på togvognen, er kørt herind, og så løftet herover. Så motoren her er kun under forkajning, kun til fremstilling. Der er lavet mindre motorer, Øbo havde nogle skibe, men dog virkelig togtanker også. Men den her størrelse, der er kun lavet den ene. Der var planlagt, at der skulle være yderligere 3 motorer, og den her kom op i 33, så kom krisen i 33, så var ikke rigtig råd til det mere. Den havde været meget dyr at fremstille. Og man kan også sige, at med det energibehov, der var, så var det over for at bygge nogle større kraftværker. Den har kørt regelmæssigt indtil 64, så er begyndt at være lidt uddateret. Der er, kan man sige, 15 megawatt, det betyder ikke så meget på nettet fra til. Og den sidste gang, den kørte og leverede strøm til nettet, det var så i 2003, hvor man havde det store blackout. Zadnji put je bilo 2003. Od onda više uopće ne djela. Sad je samo... neka nova rješenja? Je, veterinarci i sve ovo, kako se izgradilo cijela infrastruktura, ne? Jer to je samo 20 megavati, to je nula danas. Jedan veterinarci je BMW na 10 megavata. A imaš i nahrepno tamo manje, ne? Man sagde jo, at det var den her, der hjalp København i det her store blackout. Men det var kun til at brødforlede Ørstedsværket. På forkanten af motoren kan man se, at der er også 2 store spørgsmål. Så når motoren kommer op i opdrejningen, så er den selv smurt. Så derfor kunne man køre.
Som sagt, alt hvad der er her, er produceret i budgetter inden for en radius til 2,5 km. Kun er én ting, generatoren. Den er svendt, den er sikker. Men man kan også se starten af kompressen lige når man kommer ind. Det er også en del store starten. Kopenhagen, og većinom je tu unutra u Kopenhagen proizvodnja. Hvad mere vi kan sige om motoren? Motoren er jo 24,5 meter lang, 12,5 meter høj, og vejer det her 1400 tons. Som sagt, den yder de her 22.500 heste. Det er jo sådan cirka, man har brugt cirka 60 kilo jern per hestekraft i dagens Danmark, så man kommer 60 kilo željezo na svaki jedan konj s konjsku snagu. De motorer, den sidste skib, der var på Mærsk-sejler, de havde en trådsmøller på 98 år. Enkelt mere. Den ude 94 år. 2500. 22.500. Da. Motoren har det målbar, den er navn. Det er 15.000 kilowat. BS 150. Det vil sige, det er 8 cylinder. Diameter på cylinderne er 84 cm. Šmefkoga je vrak. Og slaglængden er Dizalica gore je 90 tona. den er vandkølet. Men man ser den 8 cylinder, men i og med, at den er dobbelt, så er det nærmest 16 cylinder. Hver gang man så roterer en enkelt omgang, så er der 16 arbejdsmænd. Den bruger omkring 240 gram 16 brændstof klipi. Den har en virkningsgrad på omkring To je dvoklip, si vidjela to. Det var jo meget flot. Znači, dok zbrojiš gore, 8, ne? Dolazi još 8. Znači, 16 klipni, ne? Ali su dvoklipni. Boš vidjela, to sam gore, dole, gore. Så på bagsiden, der er 4 store luftkompressorer, som laver et skønnet lufttryk omkring fartbar, så man får frisk luft hver gang og som alle andre nye motorer, så startes motoren med startluft. Og lige indtil man fik de elektroniske motorer, Prvo ga så er der starthåndtag, har det også på alle skibene i dag. Lige på dem, der er for I onda elektroniske isto motorer, čisto u slučaju da ne bi bilo previše gorivo unutra, ne? Jer to bi eksplozija bila užas. I sad ga bude zrakom. Ja, du må godt Søren er vores følge, og han skal lave det første start i dag. Jeg kan også se, at vi har åbnet vinduerne hernede. Det er simpelthen for, at motoren kan
Ja, vi har åbnet vinduerne, og det er simpelthen fordi, at motoren kan få låst. Spjældene oppe i indsugningstårnet er rustet sammen. Og der sker så det, at da motoren bruger ca. 1800 kubikmeter luft i minuttet, så suger vi simpelthen undertryk i huset. Og ja, det er også sket nogle gange, når vi har glemt overvinduet, så suger det faktisk også olietog ud af motorhuset. Zahvaljujem USIS na zgradi su se zahvaljujem tudi inače USIS, zato morajo odpirati i delati propu kad potegne zraka, jer inače bi pritiska napravili i poteglo bi minus pritiska bi bilo, ne? To kaj ništa ne diha baš stara mašina, ne? Med denne motor har København fået strøm ud i al fremtid. Det var Pierre statsminister eller socialdemokrat, det ved jeg ikke. Men det var en sandhed, der er sådan lidt... I dag er 15 megawatt ikke ret meget. Dokle. Jeg synes, der er meget vildt to. Nå, jeg kan lige se, der kommer sådan. Men så det er fordi, solen skinner. Neka pregleda političar dok je to postavljen kao sad ulazi Vi kører i serija po njemu da ne znam bi bil kao socijalna ili druga strana, jer kaj je danas 15 metara to je nula, ne, kao Dečko nema pojma političar, ne?